komme. Op igen, Dicte. Jeg hopper over, og så falder den i gang med vilje. Hun mister bare balancen en gang, men... Op og stå, Kian. Sådan, så hopper du. Sådan, du hopper da fint, Kian. Jeg må ikke hoppe. Op og stå, Dicte. Nej, han hopper lige så stille. Det er det, når han hopper vildt. Kom her, Dicte. Kom her. Er det sjovt, Dicte? Ja. Hvad laver du? Hopper du? Hun må få sin finger igen.